Det er prins Tjørn og Thomasen. De er meget gode venner. Det er jo godt. Ja. Og her er prins Tjørns mor. Det er Kiara, som er en medaljehop. Ud af en elitehop stamme, og hvor der er flere elitehopper, og hendes mors bror er jo elitehængsten Marseille. Og så har vi den heldige far. Han går og hygger sig sammen med resten af familien her. Det er boogie-danser, som har lavet faktisk rigtig god afkom. Både i sporten, men også til kåringer, hvor han har fået flere års hopper og årets følger og så videre. Den er en forholdsvis ædelhængst. Han er en meget flot model og type også. Ja.